Jamen som sagt, tak fordi I vil komme, og vi har jo for vane at holde det her sådan lidt afsluttende, fremadskuende, festlige arrangement sidst på året, og jeg har taget en hvid skjorte på, det sker ikke så tit, men det er i den anledning. Og det her det kommer til at handle lidt om nogle af de her nicheplatforme, som ikke er Facebook, og som ikke er den sådan store blå gigant ud over det hele. Jeg kan lige sige, at de ting, jeg har med i dag, de er baseret på vores erfaringer nede fra Seismonaut, og de af der ikke kender os, der kan jeg lige sige, at vi er et konsulenthus, som hjælper virksomheder og organisationer med at finde vej igennem den digitale jungle, om man vil. Vi holder til her i byen, og så har vi kontor i Aarhus og også en afdeling i Afrika. Og hvis man gerne vil høre mere om Afrika, så er det Anders, man skal have fat i, som sidder derovre. De ting, som jeg har med, de er baseret på vores erfaringer med vores arbejde med en hel masse forskellige kundetyper, som alle sammen har sådan til fælles, at de ser nogle af de her ting begynde at berøre deres sådan kerneforretningsområder. Og der er en hel masse forskellige projekter, som har en hel masse forskelligt med det her at gøre, men fælles for dem alle sammen er, at de er inden for vores 3 hovedarbejdsområder, som er digital kompetenceudvikling, konceptudvikling og forretningsudvikling. Og det er ligesom det, vi arbejder med, og det er den hat, jeg har på, når jeg står og snakker hernede. En af de helt store ting, som vi har lagt mærke til, ikke bare på det seneste, men faktisk over de seneste par år, som udkrystalliserer sig ret meget lige nu, det er det her med, at mennesker er komplekse væsener, det er I nok klar over, men det betyder også, at vi færdes i nogle mindre og mindre sådan nichefællesskaber og interessefællesskaber derude. Det betyder, at den målgruppetanke, vi tidligere brugte, altså det her med at sige, du er blå i Minerva-segmentet, og du hører hertil på den her XY-akse, og du køber Se og Hør og drikker Tuborg, og derfor så bor du i Fredericia og alle de her ting. De holder i mindre og mindre grad, fordi folk orienterer sig mere i forhold til interessefællesskaber. De bruger nettet til at networke med folk i den anden ende af verden. Altså det kan være, at jeg har mere til fælles med en fyr, som sidder i Berlin, end min nabo, og det kan være, at min nabo bare kom indenfor. Og det kan være, at min nabo har mere til fælles med en, som sidder i London eller New York, end han har med mig, fordi at det kulturindtag, vi eksempelvis har, det er sådan nichificeret på præcis de præmisser, som vi begge to sådan synes om. Det betyder også, at sociale medier begynder at køre lidt i den retning. Altså sociale medier har altid været gode til nicher, det er der sådan set ikke noget nyt i. I kender sikkert alle sammen det her med, at de Facebook-sider, som klarer sig allerbedst, det er dem, som har et eller andet klart formål og rammer en eller anden bestemt niche, og sådan har et emne, de fokuserer på. Men der er også en masse andre platformer derude, og der opstår også hele tiden nye. Der er så mange, at de vil ikke kunne være på en slide. Altså der opstår nye sociale medieplatforme hele tiden. Nogle af dem, de bryder ud og bliver sådan til de store af de små platformer. Og det er så blandt andet de 3, jeg har med i dag. LinkedIn, Pinterest og Instagram. Og man kan diskutere, om LinkedIn overhovedet er en nicheplatform længere. Men i og med, at den jo har fokus på et erhvervssegment, og så den stille og roligt finder sin berettigelse i mange virksomheder i dag, så er det på nogle områder altså alligevel en nicheplatform. Og lad os starte med at kigge lidt på den her LinkedIn-tilgang. Det er et stort lille netværk, så at sige, fordi at det kan en hel masse ting, men er fokuseret på et område. De kalder det selv for et socialt netværk for arbejdsmarkedet, og der er mange, der anser LinkedIn for at være en type B2B Facebook, og det er ikke helt rigtigt. Det kan en masse ting, hvor det er en af tingene, men det er egentlig en noget større platform. Der er 175 millioner medlemmer, og det er jo immer væk også en slat. Der er jo sket det med de her brugertal, at Facebook har jo ødelagt den måde, vi tæller på. Fordi hvis ikke der er 1,1 milliarder, eller hvor meget de nu er oppe på efterhånden, så registrerer vi det ikke rigtigt. Fordi det er jo, herregud mand, der er jo ikke engang 200 millioner. Men det er altså stadigvæk forholdsvis mange mennesker, der er inde på den her platform. Og de 44 millioner af dem, de sidder i EU, og lige knap 1 million af dem, de sidder i Danmark. Og hvis man sådan lige laver en hurtig gang hovedregning, så er det en forholdsvis stor del af den voksne arbejdsstyrke, som i dag har en eller anden form for tilstedeværelse på LinkedIn. Det er klart, alle er ikke lige aktive derinde, og der er også en masse, som opretter en profil, og så er det ligesom det. Men der er stadigvæk en tilpas kritisk masse nu til, at det er en platform, som er meget værd at holde øje med. Fra et forretningsstandpunkt, så er LinkedIn en af de få platforme, som faktisk har lykkes med at tjene penge fra starten. Som Anders begyndte med lige før, så I ved, Facebook har jo haft lidt problemer med deres børsnotering. Og Twitter har heller ikke helt knækket den der med at tjene penge endnu, men det har LinkedIn faktisk aldrig haft problemer med. 30% af deres indkomst, den kommer fra reklamer i bred forstand, der er citationstegnene. De har reklamer ude i siden, og de har reklamer op for oven, og man kan også lave noget mere at reklamere på medarbejders profiler for stillinger, man har til rådighed i virksomheder osv. Sådan en hel masse muligheder der. Fælles for alle reklamemulighederne er, at man reklamerer for
Man reklamerer imod, altså man målretter imod nogle andre ting, end man har gjort før. Altså det er jobpositioner, det er, seniority level, som de kalder det, altså hvor højt op man er i et hierarki og den slags. Selvfølgelig også noget med alder og hvor man bor og henter den slags. Men som udgangspunkt, så handler det mere om ens erhvervsmæssige baggrund, end det handler om den der med Tuborgen og Se og Hør, når man bor i Fredericia. Så kommer 20% fra premium konti, og premium konti, det er det her med, at man kan købe sig til mere synlighed, til en bedre profil, til flere søgemuligheder, til at få sådan en fin lille gul ikon på sin profil, som siger, at man er lidt bedre end dem, der ikke har betalt for det lille gule ikon. Og så har man endelig 50%, som kommer ind fra rekruttering, og det er selvfølgelig en af de ting, de fokuserer meget på, fordi det er der, de tjener pengene. Det er det her med at tilbyde folk forskellige typer jobannoncer, forskellige typer headhunting-muligheder, som kan købes igennem det, der hedder deres corporate solutions og en masse forskellige ting derinde. Så jeg tager sådan et fint billede af en hammer med, og det er fordi LinkedIn er et redskab, der kan bruges til rigtig mange ting. Hvor Facebook og Twitter er i store træk nogle sociale netværk, hvor man kan kommunikere frem og tilbage, så er LinkedIn egentlig mere i nogle henseender en traditionel softwareplatform, som vi kender fra vores gamle computer i 90'erne, hvor man installerede en stum software, og så kunne man bruge den til en hel masse forskellige ting. Derfor så er det også muligt at gå til LinkedIn med nogle forskellige briller på. Man kan bruge det til at kommunikere med, altså som man gør på Facebook, lave en virksomhedsside, have nogle followers, sende nogle budskaber ud, diskutere frem og tilbage på den måde. Man kan være synlig i og med, at man sådan dukker op forskellige steder inde i LinkedIns forskellige networking-muligheder, altså om det er medarbejderne eller virksomhederne, altså det her med at poppe op, hvor det giver mening. Man kan være søgbar, man kan bruge det som en form for telefonbog, hvor man bare sørger for at have en profil derinde, og så hvis nogen de lige søger et eller andet, en eller anden kompetence, som man så sidder inde med, så dukker man op der, og så endelig så kan man bruge det til rekruttering. Og det er jo nogle af tingene. Der er sådan en hel masse forskellige ting, som platformen egentlig kan. Det betyder også, at den er lidt kompleks at komme i gang med LinkedIn i forhold til nogle af de andre. Den er sådan lidt, det er lidt ligesom at lære en stum software. Altså Facebook er sådan forholdsvis nem at gå til, Twitter det samme. LinkedIn, der skal man lige holde tungen lige i munden, når man går ind i det, for der er så mange underpunkter og menuer og gemt under more og ekstra ting og det ene og det andet. Nu sagde jeg lige, at det handler om tilstedeværelse, og en af grundene til, at det er rigtig relevant på LinkedIn, det er, at der er undersøgelser, der viser her inden for HubSpot, at visit to lead conversion, som det hedder, altså det her med en potentiel handling, som bliver til en reel værdi for virksomheden, den er 4 gange højere, end den er på Facebook og Twitter. Og det sker blandt andet på grund af den her telefonbogsfunktion, hvor at folk de har en lidt mere seriøs tilgang til LinkedIn. Altså hvis man finder nogen igennem LinkedIn og spørger, om de kan hjælpe med et eller andet, så er det som regel fordi, at man faktisk gerne vil have hjælp til det her. Så det er sådan lidt en form for ratificering af de henvendelser, der kommer igennem der. Så synlighed er altså et kernepunkt i den her platform. Og førhen kan vi sige, der arbejdede vi meget med, at vi skulle være synlige på nettet i bred forstand. Vi skulle sørge for at dukke op i de rigtige søgninger, vi skulle sørge for at være i de rigtige indeks osv., hvis man går helt tilbage til Jobi og Lycos og Altavista og den slags søgemaskiner, hvor man jo skulle tilmelde sig, hvis der er nogen, der kan huske det. Det var ikke noget, man bare dukkede op, man skulle tilmelde sig til dem. I dag der handler det måske mere om, at man er synlig i de rigtige netværk. Altså man skal sørge for at dukke op der, hvor folk de færdes, og i de niche communities, hvor folk de leder efter ting. Og det er rigtig spændende, for det betyder, at man ikke længere bare kan poste en hjemmeside på Google, og så læne sig bagud. Man er nødt til, hvis man vil være synlig de her steder, at være aktiv og bidrage med værdi tilbage til det brede fællesskab derinde. Og det er ikke nemt, og det tager en masse tid, men det er også noget, der lønner sig i den anden ende. Her er et simpelt eksempel på, hvordan synligheden kan se ud, som der faktisk er mange, der ikke tænker på. Det er, når man har medarbejdere, der skriver virksomheden som arbejdsgiver, så er det vigtigt, at man sørger for, at de linker den rigtigt til virksomhedens side ind på LinkedIn. Altså det er super banalt, men hvis man sørger for at gøre det her med lige at linke det helt rigtigt, så når man kører musen hen over min arbejdsgiver her, kan I se, så kommer der sådan en fin lille beskrivelse af, hvem de er, og hvor de er henne, og et lille logo og det ene og det andet. Det er rigtig smart, det er sådan en gratis synlighed. Og det samme virker omvendt inde på virksomhedssiden. Hvis man har lavet det her rigtigt, så dukker medarbejderne også op ind under career, så man kan se, hvem der arbejder i virksomheden. Hvis man nu gerne vil have fat i nogen i den vækst, så kan man så rette henvendelse til nogle af dem, der er skrevet ind der. Så kommer der selvfølgelig også en, som rigtig mange af jer formentlig allerede bruger og kender, den her gruppefunktion, der er på LinkedIn. Og den er der rigtig mange, der bruger som erfa-netværk eller som udveksling af erfaringer på forskellige vis. Der er nogen, der bruger den internt i virksomheder som projektgrupper, og der er en hel masse ting, der er der. Fra et maskinelt standpunkt, så er grupperne ikke voldsomt fantastiske. Altså, de har ikke sådan vanvittigt mange statistikfunktioner, og det er lidt svært nogle gange at vide, om der er blevet skrevet noget nyt og det ene og det andet. Men det, der er centralt ved det, det er, at
tilgangen, ligesom jeg sagde med det der lead conversion lige før, tilgangen er som regel tilpas seriøst til, at folk de sådan kan stole på det, der bliver skrevet i de her grupper. Og igen, så gælder det selvfølgelig om at dukke op de rigtige steder, sådan at man er synlig, når man kommer rundt omkring. Afbryd mig, hvis der er noget. Jeg taler lidt hurtigt nogle gange, men I skal endelig bare række lappen i vejret, hvis der er et eller andet, de er himmelråbende uenige i. Apropos synlighed, så har I nok lagt mærke til, at det her, det visuelle er blevet inde lige nu. Altså det her med at kommunikere på en visuel, hurtigt afkodelig facon, det er noget, der er rigtig populært lige nu. Blandt andet så har vi set Facebook lancere en kamera-foto-app, fordi den, der er indbygget på vores iPhones, er åbenbart ikke god nok. De vil gerne have, at vi bruger en Facebook-kamera-app, så vi kan lægge filtre på og uploade direkte til Facebook derigennem. Der er et firma, der hedder Fancy, som tager kampen op imod Pinterest ved at prøve at lave det sådan, at man kan lave nogle affiliate links, altså sådan nogle købslinks direkte i de posts, man laver inde på den her platform. Og så endelig så for 2 dage siden, der lancerede Twitter deres Instagram-konkurrent, om man vil. Nemlig at man kan lægge Instagram-agtige filtre på ens Twitter-billeder, når man uploader dem direkte igennem Twitter-profilen på telefonerne. Så alle de her, de vil også gerne være med. Social billeddeling er en rigtig simpel form for social networking. Der er et kerneområde, det drejer sig om. Og det er måske en reaktion på, at Facebook er blevet så stort og tungt og omfangsrigt og svært at danse med, at det nogle gange kan være lidt en udfordring overhovedet at finde frem til det, man gerne vil ind på Facebook. Man bliver bombarderet med invitationer til events og til apps og sneboldkamp og ninja versus pirater, og jeg skal komme efter jer. Og derfor så er der nogen, der er begyndt at ikke forlade Facebook, men begyndt at gå over på nogle af de andre platforme i lige så høj grad måske. Og sådan at bruge dem sådan lidt mere målrettet, fordi at man kan lidt være i fred. Man kan jo gøre det, man gerne vil med dem derinde. Undskyld mig. Pinterest og Instagram, de kan kun den her ene ting. Der er ikke spil, og der er ikke muligheder for at lave alle mulige tilføjelser og det ene og det andet. Der er muligheder for at dele billeder på sådan i en grid-format på Pinterest og i det her nyhedsfeed-format på Instagram. Facebook og Twitter og sådan set også LinkedIn, de bliver ved med at udvide med en hel masse flere ting, for de vil alle sammen være det hele. De vil være jeres sociale netværk for alting. Hvis man går et andet sted hen, så har de sådan set tabt. Facebook har jo udvidet med muligheden for at læse aviser derinde nu. Man kan se sin Netflix-indhold direkte på platformen, og man kan også se diverse amerikanske tv-kanaler direkte på Netflix. De lancerede i sidste uge muligheden for at købe julegaverne igennem Facebook, så man vil virkelig gerne have, at I bliver derinde og ikke går andre steder hen. Det har Instagram og Pinterest ikke endnu det problem, så at sige. De har kun deres nichefokus, og det er måske derfor, det virker. Så hvis vi prøver at kigge lidt på Pinterest, lad os lige lave en hurtig håndsoprækning. Er der nogen, der er med på den herinde? Sådan. Det var lidt flere, end jeg havde regnet med. Er der nogen, der sådan vil indrømme, at de bruger det sådan aktivt og ikke bare har en profil? Det var lidt færre, men der er et par stykker. Det er godt. For de få af jer, der måske ikke er så super bekendt med det, så kan jeg sige, at den originale tanke med det var, at man ville fjerne den rigide struktur, som designerne så nettet havde fået efterhånden. Og i stedet for at erstatte det med et grid, som føles mere som at besøge en god butik, eller et museum, eller et eller andet sted, hvor man sådan kan blive visuelt inspireret. Og det er ret centralt det her med, at det skal forestille at være et galleri, hvor man bare går rundt og sådan stille og roligt kan slendre fra en udstilling til den næste og sådan blive visuelt inspireret på behørig vis. Pinterest er sådan set bare en form for billeddeling, hvor der er blevet lagt et lidt lækkert layout på derinde. Og en af de ting, som gjorde, at de skilte sig lidt ud fra de andre i starten, det var, at de var en af de første sites, der indførte det, der hedder Infinite Scroll. Og Infinite Scroll, det er det her med, at man kan blive ved med at rulle med sin mus. Man skal aldrig klikke på side 2 eller 3, eller gå videre til noget andet. Man behøver næsten kun at klikke ind på siden første omgang, og så kan man egentlig bare stille og roligt sidde og bladre med fingeren, og så behøver man ikke at foretage sig så meget andet derinde. Vi kender det fra mange andre steder nu, men de var altså en af de første, der gjorde det. Det er også et af verdens hurtigst voksende websites for øjeblikket. Der var 23 millioner brugere i august, og det er formentlig blevet noget højere siden da. Det har ikke lykkedes mig at finde nogle troværdige tal. Men ja. Private, de bruger det i høj grad til at dele ting, som de finder interessante, som de finder rundt omkring på nettet. Det fungerer jo på den her måde, at man har en eller anden lille browser-plugin, hvor man så finder et eller andet interessant, og så trykker man på en lille knap, og så smider den billedet over på Pinterest-profilen med et link tilbage til den side, man har taget det fra. Der er også mange, der bruger det som en slags huskeseddel, altså som en form for moderne Delicious. De er der husker den bogmærke-delingsplatform, der eksisterede for nogle år siden. Og det er jo en interessant måde at dele det, man går og gør på nettet meget, meget hurtigt.
Virksomheder bruger det i højere grad til at lave produktdeling, produktkataloger på en lidt mere social facon. Altså lave nogle emneinddelte kataloger, hvor man sørger for, at det handler om nogle emner i stedet for nogle kategorier. Nu bliver det lidt forvirrende. Men man kan jo lave kategorier, som enten hedder lamper, eller som hedder stue og det ene eller andet, og så også have ting, der ligesom er i begge kategorier og den slags. Det ser sådan her ud. Som sagt, ganske simpelt layout, og man ruller nedad, og når man klikker på et billede, så får man en stor version og link tilbage til virksomheden osv. Det der med link tilbage til virksomheden, det er rigtig interessant, fordi et køb foranledet igennem sociale medier, eller igennem Pinterest især, har som regel noget højere værdi end igennem de andre sociale medier. Og det kan have noget at gøre med, at dengang de åbnede for Pinterest, så gjorde de meget ud af at sørge for, at de første brugere derinde, det var sådan nogen, der rigtig vidste, hvad de talte om. Det var folk, der var store inden for modebranchen, eller inden for modeblogging, eller inden for design, eller inden for forskellige ting. De fik en henvendelse, hvor de sagde, det her det er en ny platform, vi vil gerne have, at indholdet bliver rigtig godt. Vi synes, du er rigtig sej, har du lyst til at være med derinde? Så det var sådan en måde at fitte sig til det gode indhold på. Faktisk så betyder shopping så meget derinde, at 80% af top 15 boards, som det hedder, altså de top 15 brugere, der nu er derinde, det har et eller andet med shopping at gøre. Og jeg siger ikke, der er en sammenhæng, men sikkert er det i hvert fald, at 77% af Pinterest brugere er kvinder. Så det er en platform, som skewer lidt mere til den ene side, end mange af de andre gør. Altså de fleste sociale medier er sådan nogenlunde 50-50, men den her, den er altså noget mere over på kvinderne. Et par hurtige eksempler. En bryllupsbutik, apropos kvinderne, som bruger det til at give inspiration og idéer, og så har de links tilbage til deres eget website. Og da de oprettede den her profil, så øgede de deres trafik fra sociale medier med 75%. Og det er jo fordi, at de har fundet en niche, som holder til det her specifikke område. Et lidt mindre eksempel herhjemmefra, Lone, som har en butik, der hedder Kind by Nature, en lille webshop, der sælger lidt forskellige designartikler. Hun har 8.000 mennesker, der følger med derinde. Og hun bruger det også til at dele lidt inspiration og lidt designnyheder og lidt forskelligt. Og hendes webtrafik er nu sådan, at 10% kommer fra Pinterest. Og 10% det er jo også værd at tage med. Det er jo også en slat, så at sige. Så det er jo fint, at hun kan måle det så nøjagtigt. Pinterest er en meget poleret virkelighed, om man vil. Det er en form for præsentation af det, en måde, man gerne vil have, at tingene skal anskues på. Man kan også sige, at der er god mulighed for at skabe det, der hedder social curation derinde. Altså at brugerne derude begynder at inddele materialet, sådan som de helst vil have, det bliver delt. Eksempel igen med de her omtalte lamper, jeg nævnte lige før. Jeg er lige flyttet i hus, så hvilket betyder, at jeg skal finde nogle lamper til min entré. Det skulle jeg så sige, det er ikke særlig nemt, når man bor sammen med en dame, som synes, det er vigtigt. Så derfor, så hver gang jeg falder over et eller andet på nettet, så sørger jeg lige for at pinde det i et board, jeg har lavet, der hedder lamper. Og det vil jo så sige, at alle de produkter, de virksomheder, de har der, de bliver jo så samlet i min lampeboard, sådan at folk, der interesserer sig for lamper, de kan gå ind og se der. Altså jeg kategoriserer, jeg tagger virksomhedens indhold for dem ved at gøre det der. Og det er der potentielt set ret stor magt i. Så har vi næsten igennem Pinterest her. Instagram derimod er mindre poleret og er mere sådan en rå æstetik, som foregår i realtid. Og hvis vi lige skal lave den samme øvelse, som vi lavede før, hvor mange er så på Instagram? Nå, det er sjovt. Det havde jeg forventet, der ville være flere, der var, end der var på Pinterest. Hvor mange bruger det så aktivt og ikke bare har en profil? Okay, der er flere, der bruger det aktivt, end der er på den anden der. Det er trods alt noget. Instagram er lidt interessant ud fra det standpunkt, at det er et af de meget få sociale netværk, som næsten kun eksisterer på smartphones. Det er et billeddeling igennem mobiltelefonkameraer, og så er det sådan cirka det. Altså man kan kommentere derinde, og man kan like, som man altid gør, men der er ikke så frygtelig meget andet. Nu har jeg sagt alt det her med, at Facebook er helt over i den anden grøft, der har kørt lidt deres eget race, men de har jo faktisk købt Instagram i foråret, så det er egentlig et datterselskab af den store blå gigant lige for øjeblikket. De betalte 1 milliard for det, hvilket dengang var en eller anden rekord for per medarbejder i virksomhed. Det kan godt være, at de er lidt mindre glade for den handel nu, fordi at de blev blandt andet betalt i aktieoptioner. Og de aktieoptioner er vist ikke helt så meget værd, som de var dengang. Men det er vist stadigvæk en overskudshandel for dem. Der kom en update fra Facebook for nylig, som sagde, at de har tænkt sig at begynde at sammenrulle de brugerinformationer, der er på de to platforme lidt mere. Det vil sige, at man på sigt formentlig kommer til at se en sammensmeltning, og man kommer også til at kunne bruge Facebook-login det ene sted, og Instagram det andet sted, og frem og tilbage. Det bliver lidt interessant at følge med i, fordi som sagt, så tror jeg, at en af grundene til, at Instagram virker lige nu, det er, at det er så simpelt og så isoleret fra alt det andet. Så lad os prøve at holde øje med det.
Sikkert er det i hvert fald, at brugerantallet derinde det stiger ganske eksplosivt lige nu. Lige inden de blev opkøbt i marts, der var der 30 millioner brugere derinde, og ved seneste tælling her i november, så var der lige godt 100 millioner. Så procentvis er det altså noget af et hop opad. Så kan man jo med rette spørge, om det virkelig er nok for et socialt netværk at være til stede på mobiltelefoner. Og det er der altså noget, der tyder på. Dansk Statistik de kom med nogle tal her for en måneds tid siden, som sagde, at 7,7 ud af 10 danskere mellem 16 og 44 år, de bruger i dag deres mobiltelefoner til at gå på nettet. Og 60% af den voksne danske befolkning har adgang til en smartphone i dag. Så det er altså ved at være nået dertil nu, hvor det er kritisk masse. Nu er vi ved at være der. Nu kan vi godt begynde at se smartphone som en platform for sig selv, i lige så høj grad som computeren. Det her visuelle netværk, som Instagram er baseret på de her filtre og de her billeder, man kan lægge op. Her kan I se min makker Dan, som har uploadet et billede af en ko. Og hvis jeg så scroller videre nedad her, så kommer der flere billeder, og man kan se, at der er blevet liket, og der er blevet skrevet lidt kommentarer osv. Og det er sådan set det. Der er ikke ret meget profil derinde. Det er sådan en simpel profil, hvor der er lidt information om, hvor mange billeder man har uploadet, hvor mange followers man har, og så kan man se billederne. Der er selvfølgelig også den her nyhedsfeed-ting, hvor man kan se, hvad der er sket siden man sidst var derinde. Og endelig en fane, hvor man kan se de billeder på verdensplan, der klarer sig bedst lige nu, har flest likes og mest opmærksomhed. Og man kan søge på hashtags og andre brugere derinde. Nu har jeg jo lige stået og sagt, at det hele foregår på mobiltelefonerne. Men for 3 uger siden, der lancerede de jo deres desktop-profiler, som ser sådan her ud. Man kan ikke så meget derinde, andet end at gå ind og se nogle eksempler på en brugers billeder, og så kan man follow dem. Man kan ikke poste noget tilbage eller gøre noget af den dur der. Men det er et udstillingsvindue for en profil. Her har vi Visit Aarhus, som faktisk gør det ganske glimrende med at poste billeder rundt omkring for byen. Og det, hvis I er interesseret i den slags, så gå ind og kigge lidt på det. Det er faktisk ret godt. Det er også interessant at kigge på Mærsk, måske fra et lidt andet synspunkt, nemlig at det var vel de færreste af os herinde, der gik ud fra, at containergiganten ville være en af de første, der gik på Instagram herhjemme. Men det er de, og det går rigtig godt for dem. Og hvis man er interesseret i at se, hvordan de gør, så er der en fremragende artikel på K-forum, som går i dybden med deres tilgang til det. Den hører nok til sjældenhederne, den her med transportgiganter. Dem, der er lidt flere af, det er sådan noget som Villa, tøjfirma, som bruger det til at poste sådan noget bag om scenerne fra deres fotoshoots og lidt stemning, og så laver de også nogle billedkonkurrencer derinde. Og det er interessant, fordi billedkonkurrencer ved I jo alle sammen er fuldstændig umuligt at lave på Facebook, uden at man træder en eller anden over tæerne, eller bryder en regel, eller gør et eller andet forkert. Så det, at man nu kan gøre det et sted, som er lidt mere frit tilgængeligt, det betyder, at der er rigtig mange, der er begyndt at gøre det der. Som regel så handler det noget om at tagge et billede med et hashtag, og så trækker man loddet eller finder det bedste billede, og så vinder man en t-shirt eller hvad det nu er. Jeg har taget den her med, fordi at den er et godt eksempel på, hvordan man kan gøre. Den er også et godt eksempel på, at man måske lige skal tænke sig om 2 gange, før man går helt hashtag amok herover. Der er 8 linjer med hashtags, og det er selvfølgelig fedt at bruge hashtags. Det skal man gøre. Det betyder, at man bliver set en masse steder. Hvis det giver mening, skal man endelig gøre det. Det der måske dæmpe den en lille smule og have lidt færre hashtags på. Det er jo ikke sådan, at hver eneste ord i posten skal være et hashtag. Men yes. Så har jeg taget den her med. Sharpie, amerikansk producent af sprittusser, som tager billeder af sprittustegninger og lægger op. Og den her, den er med, fordi at jeg var lidt bange for, at internettet ville implodere, da jeg så den her. Fordi det er en sprittustegning af Gangnam Style, som er taget billeder af med en smartphone og så uploadet til Instagram. Og så skulle jeg da hilse at sige, at der er loop der for alle pengene. Check. Der er en hel masse forskellige måder at bruge Instagram på, og hvis man har et eller andet, som bare nogenlunde er interessant fra et visuelt standpunkt, så kan man gøre det. Her er en tøjdesigner, en tøjbutik, bagom scenerne på tv-nyhederne, der er meget sjovt, den der med oversvømmelserne for eksempel, restauranter, der er en kaffebar, der bruger det til at sige, nu går vi på gaden med vores street coffee i dag, du kan finde os på det i gadehjørne, og så videre. Så der er sådan en hel masse forskellige måder at gå til den på. Men så kommer den her interessante spørgsmål jo. Hvad betyder det her for vores sociale mediestrategi i bred forstand, de her forskellige nicheplatforme? Og den måde, vi går til den på nede hos os, det er, at vi inddeler ting i primære platforme og sekundære platforme. Og det gør vi, fordi vi mener jo ikke, at man skal forlade Facebook eller Twitter, hvis det er ens primære platform, til fordel for Pinterest. Fordi det er jo ikke der, brugerne er sådan i den helt store grad endnu. Man kan bruge den til at poste nogle ting, som er sådan lidt mere nicheorienteret, lidt mere eksperimenterende måske, eller har sådan et bestemt fokus. Det betyder også, at man kan bruge den til at poste ind på primærplatformene. Især Instagram er god til det, fordi at den har en post til Facebook-funktion, sjovt nok, når de nu er blevet så gode venner.
hvor man kan tage et billede, uploade til Instagram, have det der, men også have det inde på sin Facebook-side. Og det betyder, at hvis man er en af de brugere, som gerne vil slippe for alt det andet på Facebook, så kan man stadigvæk følge med i billeddelen, men bare undlade at være med over på Facebook. Så det virker snart godt. Det smarte ved den her sådan lidt primære og sekundære inddeling er jo også, at man kan også sige, at Pinterest er primærplatformen, og en af de andre er sekundær. Så det handler om at finde der, hvor man vil lægge det meste af sin opmærksomhed, og så stille og roligt brede ud til nogle andre steder og prøve nogle ting af, og det ene eller andet. En af de ting, der er smart ved at gå til nogle af de her platforme nu, det er, at de er så nye, at man kan prøve en masse sådan i lidt rolige omgivelser. Der er stadigvæk mulighed for at, undskyld udtrykket, dumme så lidt, og prøve at finde det, der virker. Facebook, der er folk blevet lidt mindre tilgivende med folk, der ikke sådan helt styr på det. Men de her steder, der er så stadigvæk god mulighed for at komme med fra starten. Den vigtigste læresætning, det er, at det handler om at skabe fællesskaber der, hvor brugerne inden for de fællesskaber allerede færdes. Og hvis det er en designbutik, man har på nettet, så er Pinterest rigtig oplagt, fordi det er et sted, hvor folk, der går op i design, allerede er. Og det samme med billedmateriale osv. Hvis man kan finde et sted, hvor ens community, altså ens kundegruppe, allerede er, så skal man betragte det som en vigtig platform. Og så har jeg lynet mig igennem det hele, og jeg kan se, at jeg har hele 30 sekunder tilbage på tiden. Hvis I har nogle spørgsmål eller har lyst til at komme i gang med en af de her ting, så kom ned og snak med mig bagefter. Det skal ikke koste jer noget, og jeg skal nok pege jer i retning af et eller andet.